Halløj til YouTube. I dag, der vil jeg lave en video, men med et helt mega fucked up spil, som en af mine venner simpelthen bare fortalte til mig. Og jeg synes, det var awesome at kunne bruge det foran jer. Med jer. Eller hvad man nu siger. Så lad os bare komme i gang med det. Det hedder Pac-Sun. Men det er et spil, hvor man skal styre Pac-Man. Så skal man udfylde 10% af en bane på en mærkelig måde. Det er ikke så lidt at forklare, men det kan I se. Det er noget spil, der er sat op. Og ved du, hvorfor zoomer jeg ikke lige lidt ind, så kan man se det bedre. Sådan der. Så skal vi lige igen. Ja, det gider jeg så overhovedet ikke, det der. Det er jeg meget ked af. Jeg bliver forstyrret hele tiden opregninger. Og ja, det sker rigtig, rigtig tit. Nå, men lad os bare komme i gang og spille det her spil. Hvor vi lige slår lyden fra. Okay. Pac-Sun go. Okay. Ja, det havde jeg så lidt glemt lidt om. Okay, det er et rigtig sjovt spil, synes jeg. Og den havde jeg ikke set komme. Okay, det er et ret funny spil, det her. Det kan jeg godt lide. Jeg skal helt ærligt, så kan jeg godt lide det. For jeg synes faktisk, det er sjovt. Okay. Level 1. Lad os prøve level 2 så. Det var godt nok nemt. Man må heller ikke være så tæt på. Okay, nu mangler jeg også kun meget få procent. Blæh! Sådan der. Så er det gjort. Lad os prøve igen. Det er seriøst mega svært, det her. Det er også mega sjovt. Yes. Det giver bare det bedste. Så har jeg gjort det. Når man får den, så kan man nå meget længere. Okay. Fint nok, jeg kom lige til at gå ind den der. Hold da kæft. Det var faktisk ret sjovt. Jeg havde den der røde en. Og hul i alle ens pack-tingelinger. Yes. Jubi. Nej, det er bare løgn. Ha! Okay, det kan jeg godt spille lidt tid, mand. Ej, det er et mega sjovt spil. Det er det altså, synes jeg. Det var tæt på. Nu der er vi lidt der igen. Det gør dem langsomt som en banan. De er bananer. De helt friske bananer.
som min far købte i går. Woo! Level 5! Det begynder at blive sværere nu. Nej, de fik et kirsebær, så går det bare mega hurtigt for dem. Og ikke for mig. Det var godt nok sjovt. Den går bare den vej hele tiden. Man håber mig noget videre nogensinde. Nu må de gerne stå stille lidt tid. Så kan jeg nemlig lave det der. Og det der. Ja. Yes, man. Jeg er god. Okay, det er et virkelig sjovt spil. Jeg kan rigtig godt lide det. Det spil bliver bare sværere og sværere. Nej, det er svært. Det er som om de går efter mig. Ja, det er nok også det, der er meningen med stadigvæk. Det gør de også. Ja, det er dårligt sagt, det ved jeg godt. Jeg må ikke dø. Fordi så er jeg simpelthen tabt. Jeg skal helt op på 80%. Okay, men den her bliver nok lidt nemmere. Yay! Okay, jeg var heldig der. Jeg fik lige de dimser, der gjorde det. Nej, ikke så mange af de røde. Det er en kæmpe ulempe. Deler vi lige den her bane op. Og så laver vi den. Ups. Ja, godt, det kan jeg jo ikke ligefrem sige, det går. Det går faktisk dårligt. Og må jeg prøve igen. Og den er godt nok fristende. Bam. Sikke noget. Det kan man sgu godt være bekendt. Det synes jeg, man kan være bekendt. Men jeg mangler ligesom de sidste procent. Men det synes jeg bare ikke går så godt med at få anskaffet. Nej. Hvad? Ej, det er svært. Men det er godt nok sjovt. Yes. Ja, det siger jeg lige efter, inden jeg dør. Ja. Der er en banan. Den fik en banan, som gjorde mig helt langsom. Og det kan jeg faktisk ikke lide at være. Langsom banan. Jeg kører lidt fucked stil, mand. Jeg fik den lige lidt closet ind. Nej. Ej! Går ikke som forventet. Ja! Ja. Det er skidegod til det her. Jeg skal have et tidspunkt. Bare kan lukke de der røde nogen ind. Og så og det den der. Ej. Jeg troede lige, jeg kunne lave den. Den der var virkelig strid mod mig. Nu er jeg ved at være godt sur. Et liv, det er ikke meget.
Ej, altså. Jeg vil noget længere. Ja, lige der. Perfekt. Et kirsebær. Nej! Det er sgu da bare løgn. Ha, da. Ah, det går ikke så godt. Nej. Ja, det er ikke så muligt, som jeg lige troede, det var. Altså, jeg må sige, der er ret mange spøgelser. Hatta da. Sikke en chance, jeg fik der. Det. Ej, det er svært. Okay. Det skal være så mange over en side som muligt. Jeg laver udfylde i bunden. Det er ikke være så svært. Jeg vil have is. Nej, for satan. Bam. Det spiller åndssvagt svært. Ikke dårligt. Nej. Det er sgu halv umuligt. Har du set? Ja, jeg har gjort det. Jeg er noget længere. Level 8, det er sgu godt klaret, Mathias. Hold da kæft, en portion havregrød. Altså, hvis jeg klarer det her, så går det jo bare kanon. Ja, det var godt nok nemt. Det tog ikke så lang tid. Det var godt nok nemt. Ja, jeg starter med at dø. Så starter jeg også med at dø. Ja. Altså, det der med, når man først er gået ud, så kan man ikke komme tilbage. Ej, for delen. Nej. Altså. Bamse. En bamselamse. Ja. Jeg skal bare lige herud. Ja. Så er der squeeze. Nej. Ja, det går altså lidt hurtigt. Ja. Yes. Ja. Nej, jeg var stedet på at lukke den ind. Det er godt nok noget, desværre. Så jeg bruger det spil her. Aldrig noget så langt. Nej. Ja, jeg nakkede den. Små gange. Det var et stykke, der ved noget af det der. Der ramte de lige hinanden. Au! Jeg synes altså lige, det går så godt. Og mig, som troede, det der, det ville være fuldstændig umuligt. Jeg kan bare gå herop. Bam. Bam og lam. Kan jeg lige lave sådan en der?
Så. Bam. Nej. Det går bare fantastisk. Jeg skal bare lukke lidt af. Ja, man. Yes. Hvad? Satan. Lidt i halvs navn. Ja, man. Yes. Skal bare klare level 10. Så siger vi det. Hvad er det for en bane, det her? Den er helt sort. Ja, den der vil jeg gerne lige have lukket inde. Ja. Luk. Typisk. De røde. Ej, det var sådan. Bling, bling. Den rigeste dreng per på jord. Han er en rigtig skiderik, og han er pisserig. Ej, de er så irriterende, dem der er jo helt ude siden. Ej! Den røde spiser det sgu. Den er ulækker, den spiser blokke. Og det er så ret klamt. Her rød. Ja. Ja. Sådan. Jeg fik det. Bip, det er svært. Det er godt nok noget af det sværeste, jeg nogensinde har prøvet. Så skal du tænkte nok. Der var en eller anden ulempe ved det. Det røde, de fjerner sgu hele min samling. Nej! Yes! Nej. Nej! Hvad med dig, satan? De guffer det jo bare i sig. Men. Jeg har det i min lomme. Man mister kraft af med hurtig løg her. Nej, for hækulandinger. Det var godt nok tæt på. Ja. Han døde. Den væk kravler. Vel? Det siger vi kun til dig. Jeg troede lige, jeg kunne. Nej. Jeg vil klare det her niveau 10, eller? Fordi det er altså sygt svært, og det er det, der gør det sjovt. Ja. De er ved at gå mig på nerverne. Hold det kæft, det er svært. Yes, man. Yes.
bliver der langsomt i salen. Det som ingen andre ser. Nu er den der nemlig død, og det er Per ikke her. De skulle være ikke kunne klare det mere. Ha, de bokker hinanden. Nej! Et liv. En banan. Ah. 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 Nej, den skal jeg ikke ramse af. Nej! Altså, hvor typisk er det der lige? Altså, det er det mest typiske i mit liv. Yeah, boom! Jo, boom, boom. Okay. Farvel til mig, farvel til mig. Wow, jeg gjorde det faktisk. Nej. Nu er jeg ved at være dødtræt af det her. Hold da kæft, en streg, jeg fik lavet der. Seriøst, jeg dækkede ingenting til. Lige nu kan jeg bare gå og gøre det, lige hvad jeg passer mig. Okay. Surprise, motherfucker. Hvad skal jeg gøre for at undslippe? Nej. Ja, der kom en banan. Den tog de så, som de plejer. Yes. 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 Hej. Nej. Uha. Det gider vi ikke se her. Yes. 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 Ja. Ja, nu kører de. I hvert fald kun en lille smule. Jeg kører faktisk ikke i bil. Nej. Ej. Nej. Jeg havde lige så mange liv. De ødelægger hele min samling. Jeg pakker det lige ind. Jeg pakker lige min fødselsdagsgave ind. Ej, skal det være muligt? Jeg må tage en lille smule gangen. Faktisk kun en meget lille smule. Nej! Og da, hvis det er det sidste runde, jeg tager, eller så siger jeg desværre farvel. Jeg ved godt, sur mund, men stadigvæk. Jeg har haft en lang dag på grund af det. Det er weekend nu. Jeg er lige kommet hjem fra skole, og nu har jeg weekend.
Og det er altså pisse dejligt. De ødelægger alt. De der røde dimser. Der fik godt nok mange væk. Okay, det går fint, det går fint. Yes. Et fresh pølsehoveder. Den havde jeg ikke lige set. Det var sådan, det skulle være. Ej, nej. Nej. Noget pøls. Nej. Nej. Nå, men YouTube, jeg vil sige rigtig mange tak for, at I så med. Og skriv en kommentar, hvis I har klaret den. Så er I helt klart bedre end guldleven til det her spil. Jeg kan sige tak, fordi I så med. Og hej.